Hej så YouTube, det er Gaming-drengene her, og vi starter en ny kanal, der hedder Gaming-drengene, som I nok kan høre. DK. Ja, Gaming-drengene.dk, og det er så Jakob. Det er mig, Kenny og Jakob. Det er mig. Det er mig. Hej så YouTube. Hej så YouTube. Ja, og vi starter den her Gaming-drengene op, og det bliver både hele. Ja, og vi, vi er dumme. Vi fatter ikke en skid. Dag. Vi siger normalt dag, når vi snakker med hinanden. Dag. Og jeg er en lille engel. Ja, og vi har også en, han er ikke med i samtalen, men der er en med, der også er med på kanalen. Det er en, der hedder Mads. Boom! Det er Mads. Boom! For han plukker sin onkel med en splatter. Ja, det er på det hele. Det skal I tage af. Det gør han sgu også på mig, Kenny. Og jeg flygter bare. Altså, det gør jeg sgu også. Jeg løber som en skoldeskid. Jeg gemmer mig bag et træ, så kan han ikke ramme mig. Han er alt for dum. Han kan ikke finde mig. Nå, men ellers så gemmer jeg mig bag en bjørn, den turen ikke at skyde ind, når jeg sætter kloen lige i hovedet på ham. Ja, men vi vil lave lidt video her med Farmer 13, som I nok kan se. Lidt Counter-Strike og det. Kenny, jeg har lige et spørgsmål til dem. Ja. Hvad er det? Nu skal I skal lige, altså, hvis I gerne vil være landmænd, så skal I også kunne svare på deres spørgsmål. I skal bare skrive i kommentarer, hvad I tror, det er. Hvad er det? Hvad er stærkest? Hvad har flest hestekræfter? En New Hollander eller en John Deere traktor? Eller en Case? Så det skriver I bare, hvad I synes. Ja, så det er både det hele. Så ja. Ja, så ses. Ja. Ja, det er. You must friendly. Ja, det er Gaming-drengene her. Jeg siger bye bye. Hej.